Denne weekendtur starter med et bagerbesøg i Nyborg. Vi får nemlig brug for nybagt brød til en af disse værdigheder, vi aflægger visit senere på turen. Hjertet af Nyborg by er Nyborg Slot. Det gamle slot fra 1500-tallet står flot omkranset af en idyllisk voldgrav og et væld af blomster. Slottet er bestemt et besøg værd, og udenfor kan man se det lidt uhyggelige gamle ammunitionstårn med kælder. Vi fortsætter fra Nyborg i autocamperen mod flere af de flotte fynske slotte. Der er et utal af dem på det østlige Fyn, og de ligger næsten så tæt, at de sidder lovende af hinanden. Inden vi når til frokosten, skal der også indkøbes honning. Naturligvis hjemmelavet fra en gård i nærheden. Den røde madkasse kommer frem på Damestenen, som er Danmarks største sten. Ifølge sagnet er den kastet af en troldkvinde fra Langeland, og skulle angiveligt vokse en lille smule, hver gang man bringer den friskbagt brød. Vi finder vores Nyborgbrød og nyindkøbte honning frem, sammen med 2 sjove oste. En chiliost og en grøn pestoost. Anden halvdel af weekendturen over Storebælt går til Sprogø. Det er altid fyrtårnet, man ser, når man krydser øen i bil, men der er mange flere ting, der gemmer sig bag træerne på Sprogø. Deriblandt et gammelt pigehjem for utilpassede unge piger. Vi følges af en medarbejder fra Sund og Bælt, som viser os rundt i de gamle bygninger. Ja, hollænderne har været her på et tidspunkt. Øen har hørt under lensmanden i Nyborg i en lang årrække, og jeg tror nok, altså vi kan huske, så lejede han det ud til nogle hollænder, ligesom vi havde hollænder inde på Amager og så videre, ikke? Og de dyrkede øen, men jeg tror, det var noget i omkring 150 år eller sådan noget lignende, men jeg tror ikke, den har været så venlig for dem, der skulle leve af det herovre, ikke? Men nogen påstår også, at der oprindeligt har været træer på hele øen, og men en af bestyrerne, han har fundet ud af, at han kunne bruge dem som bundgarnsfælde, så han fældede hele skoven og brugte dem til pæle. Derfor er der ikke ret meget på Sprogø. Og så kan man sige, at Sprogø, den får alle køre forbi, og den er meget lukket, jeg vil sige, i gåseøjne, fordi det er jo sådan, at bruggerne i henholdsvis Korsør og Nyborg, de har jo muligheder for at tage folk over, og vi har en aftale, at vi kan køre over med busser med mennesker, der har et ønske om at få lov at komme ind og se Sprogø. Der ser man faktisk kun fyrtårnet og den bolig der. Dernede bag ved buskage, der har vi det, vi i dag kalder assistentboligen. Og det der, det skulle så være medhjælperboligen. I virkeligheden så er det lige omvendt. Det er den der er assistentboligen, og det dernede medhjælper. Men lad det nu bare være. Og den er også, sådan, ja, de er de jo alle sammen mere eller mindre i standsat, sådan så det ser anstændigt ud, og sådan så det kan blive liggende her for eftertiden også. Og det synes jeg er en dejlig ting i hvert fald. Fyrtårnet er fra 1868, og fyrmesteren og hans assistent var de eneste mænd på hele øen. Det var en blæsende dag, vi besøgte Sprogø, og skorstenen på fyrmesterboligen viser, at det ofte er tilfældet. Den sjove udformning forhindrer, at de mange vinde giver træk inde i huset. Der er en flot udsigt fra toppen af den bakke, som fyrtårnet står på. Både tilbage mod Fyn og mod Storebæltsbroen og Sjælland. For foden af fyrtårnsbakken ligger et lille rum, som vores guide oprindeligt troede var et lagerrum. Har nemlig dejligt tørt og køligt hele året rundt. De 3 hjerter i døren viser dog, at der her taler om pigehjemmets lokum, hvor de utilpassede piger har kunnet sidde på rad og række i kulden. Her, hvor der formentlig har været decideret lokum for pigerne og sidder og forrettet deres mødtør. Og det er så senere blevet indrettet til i nyere tid til opbevaring for frugt og andre ting, grøntsager og så videre. Og det er jo det, der netop er alle tiders, fordi at vi har de der 6-7 grader næsten hele året rundt. Man kan jo ikke få noget mere naturligt og bedre at opbevare sine ting i. Vi tager afsted igen fra Sprogø i autocamperen og sætter kursen over Storebælt. Men vi er snart tilbage på nye eventyr.